Vi går videre til opgave 2. Og i opgave 2a skal vi starte med at differentiere vores andengradsligning heroppe. Så vi starter med at skrive f mærke af x, som er lig med. Ja, vi ved, at når noget er opløftet, så skal vi sætte det opløftede tal ned foran. Så det vil sige, at i vores tilfælde, så skal vi sige 3 gange med x, opløftet i 3 minus 1. Og så går vi videre til næste, som så er minus 3 gange med 2x. Og vores 2'er her, den er lige med 0, fordi den ikke har nogen x'er bag sig eller noget, så det bliver 0. Så vi får her 3x og opløftet i anden minus 6x. Og det er vores differentierede ligning. Bum. Så går vi videre til opgave B, hvor vi skal finde monotoniforholdene for f. Og det gør vi således, at vi ligesom kan se, at det her det er en andengradsligning, så vi skal starte med at finde dens diskriminant. Og diskriminantens formel ser sådan her ud. Det er d lig med b i anden minus 4ac. Bum. Og så sætter vi egentlig bare vores egne tal ind. Vi har vores a, vores b og så vores c, som er lig med 0. Så derfor skriver vi d lig med minus 6 i anden minus 4 gange med 3 gange med 0. Jeg kan også vælge ikke at skrive det. Ja. Og det er lig med 36. Sådan. Så ja, så nu har vi vores diskriminant. Og vi starter lige med at slette alt det her. Vi gør det sådan her. Så, fordi at efter vi har fundet vores diskriminant, så kan vi nu finde vores x-værdier. Så for at finde x-værdierne, så skal vi bruge den her formel, som ser sådan her ud, som er minus b plus minus kvadratroden af d, er divideret med 2a. Så indsætter vi vores egen tal igen, og det er x lig med minus, parentes, minus 6 plus vores diskriminant, som vi fandt før, som er 36, divideret med 2 gange med 3. Ja. Og så for at slutte den af, det er så 6 plus 6 divideret med 6, som er 12 sjettedel, som er lig med 2. Så det er x1. Hvis vi så nu lige fjerner det her, og så lige den her, og sådan her. Og så nu siger minus, så har vi igen x lig med 6 minus 6 divideret med 6, som så ender med at blive 0. Jeg ved ikke, om jeg glemte at sige, men det er fordi, at kvadratroden af 36 er 6, og det er derfor, der er lidt mere. Der står 6 her, og fordi der står plus ud foran, så bliver det også plus 6. Men ja, så nu når vi har fundet vores to x-værdier, som så er 2 og 0, så kan vi lave vores monotoniforhold. Og det gør vi således, at vi ligesom vælger tre tal, som det er et tal. Wow. Vi skriver lige vores x-værdi. x1 lige med 2 og x2 lige med 0. Og vi skal have et tal, som er mindre end 0, et tal mellem 0 og 2, og et tal større end 2. Og jeg har valgt at tage minus 1, og minus 1, 1 og minus 3. 3. Og for ligesom at finde deres monotoniforhold, skal vi så ind og indsætte de her tal, jeg har valgt i den differentierede ligning. Så vi gør sådan her. Vi starter med f mærke
af minus 1, som er lige med 3 ganget med minus 1 i anden, minus 6 ganget med minus 1. Det er lige med 3 plus 6, plus 6, og 3 plus 6 er lige med 9. Bum. Yes. Så kan vi skrive herop minus 1 lige med 9. Så kan vi lige slette det igen. Ja. Sådan her. Hvis vi så bare lige sletter det her, så der kan komme et nyt tal ind, og det her. Så kan vi indsætte det, når det er et 1-tal. Så siger vi 1 i anden, gang 1. Og der får vi så de samme tal igen, men et andet fortegn i midten, nemlig minus. Og det vil så sige, at vi har minus 3. Så skriver vi det herop. 1 lige med minus 3. Og så vores sidste. Nej, gik ned. Fuck, gik ned. Nej, hold op. Og så skal vi så indsætte vores sidste tal, som er 3. Bum. Og så skriver vi 3 her, 3 her, og 3 her. Så får vi lige pludselig noget helt andet. Vi får nemlig 27 minus 18, og det er lige med 9 igen. Bum. Så skal vi lige have slettet det her igen. Så skriver vi her F-mærke 3 lige med 9. Og så ud fra de her tal, vi har fået, så kan vi ligesom bestemme, hvordan funktionen ligesom kommer til at se ud på en graf. Og det gør vi, så skriver vi det op sådan her. Bum. Der skal faktisk ikke være streger der. Sådan her. Så skriver vi 0, 2, nej, går det galt. Vi prøver det igen. Sådan her. Vi laver en lang en sådan her. Det er nemmere. Bum, bum, bum. Og så skriver vi F-mærke X her. Og så kan vi ligesom se, at når tallet er mindre end 0, så har vi et positivt tal. Det vil altså sige, at den stiger. Så hvor vi har et tal mellem 0 og 2, hvilket var 1, så går den nedad. Så skal vi have en pil, der gør sådan her. Og når vi indsætter 3, så får vi også et positivt tal. Så vores monotoniforhold ender med at se sådan her ud.